Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en unboxing, fordi jeg var ude at shoppe i går. Og jeg ledte efter et bælte, men det var der ikke. Jeg spurgte jo, om der var nogen, der gad at se en unboxing på det, og der var der rigtig mange, der sagde ja. Så man kan se. Ja, så det er jeg virkelig glad for. Jeg ledte egentlig efter et bælte, men det så jeg ikke lige. Så jeg endte med at købe den her pose. Og den her pose. Ja, vildt stor. Og det er Tinderbox. Og jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men ja. Det er lige meget. Vi går bare i gang med den første. Jeg kunne ikke helt huske, hvad mærket hed før, men det hælder vel så. Og det er den her. Så er ikke sådan, vi kan se det, men der er sådan en hætte på. Og så er det fra det der ting. Og det var den her. Og jeg er super glad for den. Næste lille. Hov, der fik jeg to ting med. Og jeg vil bruge det til stund, så ja. Ja, jeg elsker Jesper, det her, jeg synes, det er så flot. Sådan her ser den ud på mig, sådan her ser den ud på forsiden. Ja. Det er bare den her, sådan en lyserød trøje. Og så synes det her, det er så flot. Så ja, så er det næste. Og det er også fra det firma. Og det ser bare sådan her ud. Woody. Og så har jeg en, som min mor har valgt. Og købt til mig, fordi den er sådan virkelig blå. Den ser bare sådan her ud. Og der er sådan en lille lomme der. Over her, jeg ved ikke helt, om I kan se den. Men ja, den er bare her. Jeg synes selv, det var rigtig godt, hvis min mobil kunne være dernede, men kan den desværre bare ikke lige. Vi køber det virkelig flot. Og forresten, så glemte jeg lige at sige, at til sidst i videoen, kommer der sådan nogle billeder, hvor jeg har tøjet på. Jeg kan se, hvordan det ser ud, når jeg har det på. Hvad er det, det ting? Som jeg er virkelig glad for. Seriøst. Virkelig svært. Den ser bare sådan ud. Det er sådan en kjole. Jeg ved ikke sådan særlig godt, om I kan se det. Og det er også for det firma. Og jeg er seriøst så glad for den her kjole. Fordi det ville være virkelig godt. Og så har jeg købt den her. Jeg har den også i grå. Og nu har jeg den også i blå. Hvad er det næste ting? Og det er klimasukker. Jeg tager bare sådan nogle her klimasukker. Så ja, jeg synes, det er vildt flotte. Og så har vi også købt den her til min lille søster. Jeg har en i går, og hun har ikke fået en lille søster. Ja, så havde jeg købt endnu nogle sukker, og det er vildt gode, fordi som I kan se, så er der sådan, jeg tror, det er nogle rigtige stævner, nogle, jeg ved det ikke helt, men så er der bare sådan et, det sejeste selvtrængel her på. Jeg synes, det er så sejt. Så ved til næste ting. Også til min lille søster. Og det er den her. Med en lille sød bjørn på, jeg synes, den er så sød. Og ved til den. Sidste ting, så er det. Hør du bare det? Og det er min jakke, og den er seriøst vildt svær. Den ser bare sådan her ud. Og den har hætte på. Og det er også fra det firma. Nu vil jeg gerne vise jer alt tøjet på. Så hæng lige på. Den første ting, jeg vil vise jer på, det er
den her kjole. Man kan se. Okay, det var den første ting, så ja. Så vi bare videre til den næste ting. Og den næste ting, jeg vil vise jer på, krasser overhovedet ikke. Og den næste ting, den er den her. Og den næste ting er sådan en basic tøj. Den næste ting, det er så sådan en t-shirt, og den ser sådan her ud i siderne. Så ja. Og så er det den her sweater. Til sådan en lille kold dage. Og den passer perfekt. Så jeg kan virkelig godt lide, der er sådan nogle lommer. Og den sidste ting, jeg vil tage på, det er den her jakke. Det var altså den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I godt kan lide den, må jeg gerne give et like, subscribe, kommentere og abonnere. Så hej hej!